Jakob er datalog fra Københavns Universitet. Han underviser i datalogi på Gladsaxe Gymnasium, og i dag skal klassen forberede sig til eksamen. Modulet i dag det er, at vi skal ind og have sådan noget eksamenstræning, hvor de sådan får prøvet, hvordan sådan en eksamen kommer til at foregå. Det bliver lidt spændende. Man er sådan lidt spændt her, inden man skal ind til timen, synes jeg. På om de klarer det, og om de har taget det seriøst. Det vi skal i dag, det er, at vi skal have lavet det her eksamensspørgsmål, som er det med drug wars, og det er det med databaser. Jeg hedder Jakob, og jeg er 30 år. Jeg underviser i datalogi, og det har jeg gjort i 2 år. Og det her det er det første år, hvor jeg har mit eget datalogihold. Og det er sjovt. Har I nogle spørgsmål til, hvad der skal ske, eller om hvad I kunne blive stillet spørgsmål i, eller sådan noget? Ja. Okay, jeg tror vi siger, at eksamen er gået i gang. Klokken er nu 20 i. Jeg er gymnasielærer, fordi jeg synes, det er fedt at stå og undervise, og give de her elever et eller andet, som de kan få lov at sidde og arbejde med, og hvor jeg giver dem en ny indsigt i, hvad er det her computer noget. Det har været hyggeligt, synes jeg. Rart. Jeg håber, I har synes det har været et fornøjelse, ja. Når du kommer hjem fra den der gode time, hvor at alt bare har spillet sammen, de ting, du havde forberedt, de klikker bare, og man kan mærke, at de er blevet rykket i deres opfattelse af, hvad datalogi er. Det var bare rart at tage hjem og tænke, det her det var altså en god dag. Jeg synes, det gik rigtig godt. Jeg synes, de tog det meget seriøst, og jeg synes faktisk, vi fik lavet nogle gode fremlæggelser, som gav et godt indtryk af, hvad vil det sige at være til en datalogieksamen. Det er godt. En dejlig dag.